Hey friends, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg filme sådan en lille julegaveguide, og jeg laver de her nærmest hver eneste år, og jeg elsker at lave de her. Jeg synes, det er virkelig, virkelig sjovt, det der med at kunne gå og, sådan, og samle lidt ønsker ind i løbet af året, og gå og tænke på nogle sjove ting, man godt kunne tænke sig at ønske sig. Og så synes jeg også, det giver en masse inspiration til gaver, man kan give, om det så er til en søster, eller en veninde, eller familie, eller hvad end det nu må være. Så i dag der tænker jeg egentlig, at den her julegaveguide, det skulle være sådan med fokus på de ting, som man kunne ønske sig selv. Man kan jo selvfølgelig også bruge det til andre mennesker, men hvis I kunne tænke jer at se andre videoer med sådan julegaveønsketing til f.eks. familie, eller veninder, eller sådan et eller andet, du også vil meget gerne lave flere videoer. Men i dag der har jeg taget lidt udgangspunkt i sådan gaver, som jeg selv vil ønske mig. I hvert fald så har jeg fundet en masse ønsker frem, så hvis I kunne tænke jer at se den her julegaveguide, så bare bliver vi med at se med. Jeg skal først og fremmest lige sige, at den her video, den er selvfølgelig lavet i samarbejde med ByBeal. Jeg freaking elsker ByBeal. Det har jeg sagt mange gange efterhånden, men jeg mener det. ByBeal er et af de absolut bedste smykkebrands i mine øjne derude, fordi de har nogle virkelig gode og sådan stærke værdier. Og så er der smykker bare af sindssygt høj kvalitet, og det synes jeg bare er to virkelig, virkelig gode ting at støtte. Så jeg arbejder med ByBeal nærmest siden jeg startede min YouTube-kanal. Jeg tror, det har været sådan et af de ældste samarbejder, jeg har haft. Og grunden til, at jeg bliver ved med at arbejde med dem, er bare fordi de er sindssygt fede, og fordi jeg ved, at I også godt kan lide deres smykker. Så med det sagt, så synes jeg faktisk, vi skal starte med at kigge på nogle smykker, som man kan ønske sig julegave. Første smykker, det er nogen, som jeg selv havde på min ønskeliste indtil ByBeal, og sådan, hey, kunne du tænke dig dem? Og så var jeg sådan, yes. Det er nemlig de her nye Wave-øreringe. Jeg freaking elsker de her Wave-øreringe. Simone, hun har dem med guld, og jeg synes, de er så flotte. Og en af deres nyheder er så to nye slags Wave-øreringe. En i Rainbow og en i Sparkle. Eller to, det var tæt øreringe. I kan lige prøve at se dem her. Så herover der har vi Sparkle-øreringene, som bare er med hvide sten. De er mega, mega flotte. Og det her, det er så Rainbow, og det er så dem, jeg har i lige nu, fordi jeg har også armbåndet på, og jeg synes, de matcher mega sødt. Men jeg synes bare, de er så feminine, så klassiske. Og så er de både pæne, når man har håret ned, men de er også rigtig pæne, når man har håret oppe, sådan, så man kan se dem endnu mere tydeligt. Så jeg synes bestemt, at de her wave-øring er et rigtig godt julegaveønsk. Et andet julegaveønsk, det er selvfølgelig Jungle Ivy-kollektionen, og den har jeg før brugt en masse tid på at snakke om, fordi det er sådan en fin kollektion. Jeg synes for det første, at smykkerne er virkelig, virkelig pæne, og så er det også bare en virkelig god kollektion at støtte, fordi de planter et mangrovetræ hver gang, der bliver solgt et smykke fra kollektionen. Og mangrovetræer, de er sindssygt gode til ligesom at sådan, suge alt CO2'en til sig, og så give os noget nyt og frisk ilt, så det er sådan nogle af de der træer, vi rigtig godt kunne tænke os mange flere af på planeten. Og jeg ved også, at ByBeal allerede har plantet 20.000 træer. Insane. Men vi vil selvfølgelig gerne have, at der bliver plantet en masse flere. Og det hjælper ByBeal altid med, hvis man køber et smykke fra Jungle Ivy-kollektionen. Wow, ej. Det her er f.eks. deres Jungle Ivy ørering. Den er mega fin, fordi det er sådan en ørering, der klatrer sådan lidt op ad øret. Og så hænger den ellers og dingler med de her små tråde, og jeg synes, de er så flotte. Derudover så har de både en Jungle Ivy halskæde, som I kan se lige her, og de har også deres Jungle Vine halskæde. Det er f.eks. den her, og jeg elsker at have den her på som sådan en læret halskæde. Den har alle de her små sådan blade-agtige linerne, og jeg synes, den er så flot. Igen, mega feminin. Og det har jeg faktisk også som armbånd. Og det her det er faktisk sparkle-armbåndet, så der er også nogle sten på, så den glimtrer, hvor min halskæde her, den er bare i almindelig guld. Men den kan altså også fås i sparkle eller i sølv, hvis man er mere til sølv. Og de har faktisk også en masse andre rigtig, rigtig fine Jungle Ivy smykker. Jeg skal nok selvfølgelig lige linke dem ned under, så I kan tjekke dem ud. Så har de også to ringe, dem kan jeg også lige prøve at vise jer. Den ene har jeg nemlig på her, og den anden har jeg her. Det er nemlig deres Jungle Ivy ringe. Der er en, der er med sten på. Den her, den er sådan sparkle, og så er der den, som er uden sten. Og jeg synes også bare, at de er så fine til ligesom at lære lidt. Her er den f.eks. på sammen med deres perlering, som også er en ny lancering på deres perlekollektion, som jeg også synes er mega pæn. Den ser sådan her ud. Sådan der. Men jeg synes i hvert fald bare, at Jungle Ivy-kollektionen er en mega, mega fin julegave. De er dem, der så måske giver jer julegaven, eller hvis I giver den til andre, så kan man have sådan en rigtig dejlig mavefornemmelse ved at have købt den, fordi man ved, at man rent faktisk også hjælper med at gøre noget godt. Nu nævnte jeg lige perleringen, som er fra en ny kollektion, men de har faktisk også en anden ny ring, som er deres olive ring, og den ser sådan her ud. Mega, mega pæn. Det er sådan to olivenblade, der sådan ligger hen over hinanden. Og jeg synes, den her den er så flot og sådan ret statement-agtig. Og så har jeg selvfølgelig også nogle all-time favorites, nogle klassikere fra ByBeal, som jeg har haft i mange år. Blandt andet min Beautiful World halskæde, som jeg har gået med. Seriøst, siden jeg så Shirley have den på i sådan noget 2014 eller 15 eller sådan noget. Jeg synes, den er så flot, og jeg har også set en masse af jer derude, I også går med den, hvilket gør mig mega, mega glad. Hver gang jeg spotter en, der har en Beautiful World halskæde på, så er jeg sådan, yes. Derudover så har jeg sådan et armbåndskombination på, og dem har jeg på hver evig eneste dag. Det ene, det er Beautiful World bare som armbånd, og det andet, det er deres Rainbow armbånd, så altså ligesom Rainbow Wave øreringene her, så er det bare deres armbånd med sådan en aflang, smal plade med en masse forskellige farvede sten i. Og jeg synes også bare, det er mega cute. Men med det sagt, så har jeg faktisk også lidt andre forskellige gaver med end smykker. Så dem tænker jeg faktisk bare, at vi kan gå igennem en efter en. Hello. Kameraet gik lige død på strøm, but we're back. For de næste ønsker, så har jeg prøvet at inddele den sådan lidt i kategorier. Og den første kategori, det er sådan lidt, nu siger jeg sådan flyt hjemmefra ting, eller sådan bolig ting og sager. Og det første, jeg egentlig havde tænkt, det var sådan lidt dekorationsting og sager. Og det her, det er mega svært at sådan give et præcis sådan ønske til jer, fordi det er jo meget sådan en smagsag. Så det, jeg vil anbefale først og fremmest, var for eksempel at tage i bane eller i magasin. Og så gå sådan lidt rundt i deres boligafdeling og se, sådan, er der et eller andet, dit øje fanger. Det kan jo vitterligt være alt fra en skål til en lysestage, eller sådan et eller andet, der du har.
sådan søde pynteting. Du kommer til at få sådan dit værelse eller dit hjem til at føles enormt meget som dit. Jeg fandt bare lige en ting frem, som jeg ønsker mig rigtig meget, og det er sådan en vaskebakke fra Hey. Nu bor jeg jo også i lejlighed, så og mit køkken, det er sådan det første, man træder ind i lejligheden. Så jeg elsker, at mit køkken altid ser sådan varmt og indbydende ud, og der synes jeg faktisk bare, at den her vaskebakke var rigtig, rigtig sød. Så igen, det er jo bare lige et bud på, hvad det er, man kan ønske sig. Mit generelle råd for sådan dekoration og sådan noget, det er altså lige at gå ud og lige se jer omkring. I kan eventuelt også kigge på sådan noget Instagram eller sådan noget, og se, om I kan få noget inspiration ved at se forskellige opsætninger. Så nogle gange så er det rart lige at se det sådan i levende live. H&M Home har også mega mange lækre ting. Så sådan noget i den dur. Mit næste ønske, det er en lille smule mere specifikt, og det er nogle Royal Copenhagen kontrastkrus. Jeg elsker kontrastkrusene. Jeg har 4 af dem selv, men jeg har dem selv på min ønskeliste i år, fordi jeg ønsker mig nogle flere farver. Jeg synes kontrastkrusene er rigtig, rigtig fine, fordi man kan blande dem med alt muligt forskelligt. Altså jeg har for eksempel sådan sorte tallerkener og sådan nogle whiskyglas, sådan drikkeglas, og der synes jeg at kontrastkrusene passer rigtig godt ind. Der synes jeg for eksempel at de almindelige muselmalede eller mikkelmuselmalede, de er sådan en lille smule mere sådan en specifik smag, hvor jeg synes at kontrastkrus og dem kan man blande med alt muligt. Så igen, prøv at tjekke deres farver ud og se, om der er et eller andet, sådan, I ekstra godt kan lide. Jeg har den, der hedder antracit, og den, der hedder lyng, som er sådan en grålig og en lilla farve. Og jeg synes, de er mega fine. Og en anden ting, man også kan ønske sig til bolig, igen, jeg har taget lidt udgangspunkt i min egen ønskeliste, det er en toaster. Eller en klemmegrill. Min assistent kalder en klemmegrill, det har jeg aldrig faktisk hørt før. Men en toaster. Jeg synes, en toaster er smart. Især hvis nu I fx enten lige er flyttet hjemmefra, eller har boet et stykke tid, eller måske har jeres eget værelse, men godt kunne tænke at lave lidt mad selv og sådan noget. En toaster er virkelig god, fordi man tænker tit sådan, så toast med ost og skinke. Men man kan faktisk lave virkelig meget forskelligt lækkert. Jeg elsker at putte fine pålæg i, for eksempel. Man kan også putte Nutella i. Man kan putte leverpostej i. Der er mange forskellige muligheder. Pesto og en lille smule ost. Jeg synes faktisk bare, at en toast er et godt valg. Fordi når man først tænker sådan, at man skal have nogle flyt hjemmefra ting eller sådan noget, så tænker man tit gryder og bestik og sådan noget. Og så er det først, når du står i situationen, at du godt kunne tænke dig toast, og du så tænker, men jeg har ikke en toaster. Hvis vi går en lille smule mere over i sådan beauty-afdelingen, så tænker jeg, at det første ønske, der er rigtig godt, det er en parfume. Fordi parfumer har også en tendens til at være en lille smule dyre. Så derfor synes jeg altid, det er rart at ønske mig parfumer i gave og sådan noget. To af dem, der står på min ønskeliste, det er blandt andet den fra Chloé. Den hedder, jeg tror, den hedder Fleur de Parfum eller sådan noget. Og så er den, der hedder Chanel Chance. Den er også virkelig, virkelig lækker. Men man kan ønske sig parfumer i alle mulige forskellige størrelser, og det er jo bare at gå efter den duft, du holder allermest af. Og noget andet, jeg også synes er rigtig godt gave ønske, det var faktisk noget, Ida hun viste i sine favoritter for noget tid siden. Men det er den, der hedder Naked Heat Palette. Generelt synes jeg, alle Naked paletterne er virkelig gode, men jeg synes Naked Heat især er mega, mega flot. Man kan lave sindssygt mange forskellige looks, og jeg synes, det er meget smart at ønske sig sådan en palette. Så det er ikke sådan bare én ønskegel eller én puder eller sådan noget. Du har ligesom et større udvalg af farver. Hvis jeg så må være en lille smule subjektiv, så kunne jeg også sige, at man fx kunne ønske sig et Noble Nordic børstesæt. Jeg har 12 forskellige pensler, som jeg selv har udviklet særligt, fordi jeg synes, det var rigtig, rigtig svært at finde gode redskaber i Danmark. Jeg synes, det er svært at finde pensler, som virkelig får ens makeup til at ligge virkelig pænt, og det synes jeg også selv, min egen børste gør. Så det er bare lige et forslag, jeg har fx tre kits. Et der er sådan til ansigtsmakeuppen, og et til kindemakeuppen, og et til øjenmakeuppen. Det kan man jo tjekke ud. Hvis nu man er en, der er mere til hudpleje, så har Ole Henriksen sådan et sæt, der hedder Let's Get Luminous. Og der har han et lille udvalg af nogle af mine favorit Ole Henriksen produkter i sådan lidt mindre størrelser. Så kan man lige prøve at tjekke dem ud og se, om man kan lide dem. Og hvis man så kan, så kan man jo enten ønske sig igen nogle af de store produkter, eller man kan selv gå ud og købe dem. Jeg synes, alle de her gaveæsker, hvor man kan få sådan et lille udvalg, er mega smarte, fordi så prøver man lidt forskelligt. I stedet for at man bare sådan satser helt vildt mange penge og går ned og køber én ting, så kan man ligesom prøve nogle forskellige at se. Funker det med min hud? Er jeg glad for det? Kan jeg lide at bruge det? Alt sådan noget. En foundation, jeg sindssygt godt kan anbefale, det er den fra Benefit, der hedder Hello Happy. Jeg synes, den er virkelig god, og en god sådan nybegynder foundation. Fordi den er faktisk sådan tilpas dækkende, hvor man virkelig føler, at man får sådan en jævn dækning. For man kan bruge en lille bitte smule for sådan lidt mere naturlig look, eller du kan bygge den op og få et mere sådan full coverage look. Så det var bare lige en anbefaling. Så synes jeg, Maria Nila, hun laver rigtig gode hårprodukter, så et forslag kunne være at ønske sig f.eks. en shampoo og en balsam. Og hvis du så deler badeværelse med en roommate eller din søskende eller sådan noget, så det bare sige fingrene væk, fordi det er nogle virkelig lækre hårprodukter. Jeg bruger selv den, der hedder Soft. Jeg elsker hendes shampoo og balsam. Men hun har altså også alt fra hårlaks og hårmasker og salvandsprays og alt sådan noget. Så det kan man jo også lige tjekke ud og se, om der skulle være nogle sådan hårprodukter, der taler særligt til en. Så prøver vi lige at bevæge os en lille smule over i noget bæredygtighedsafdeling. For det ved jeg, at der er sindssygt mange af jer, der går op i. Jeg kan også rigtig godt selv lige at finde nogle gode sådan bæredygtige alternativer til min hverdag. Så det vil jeg sikkert anbefale. Hvis I har set mine favoritter, så tror jeg ikke, I er i tvivl. Men det er en vanddunk. Jeg elsker, elsker, elsker at have en vanddunk på mig. Jeg bruger den fra det mærke, der hedder Ayaida. Og jeg har fået den fra Simple.dk, og den er virkelig god. Det synes jeg er en af de bedste vanddunke, jeg nogensinde har haft, fordi den kan både holde varme drikke og kolde drikke, og den kan for eksempel holde ting koldt i timevis, og jeg elsker den, så den kan jeg
klart anbefale, hvis I nu dykker sport, eller hvis I er meget ude på ture, eller meget ude at køre. Så er det altid rart at have en vanddunk på sig, sådan, så man ikke skal stoppe ind i et supermarked eller sådan noget og købe en plastikflaske. Så kan jeg også anbefale de der bambus vatrondeller. Jeg har først lige gået i gang med at bruge dem selv, men jeg synes, de er mega smarte, og det er et godt gaveønsk. Hvis nu I har en bedsteforælder eller sådan noget, så kunne et ønske jo også være at ønske sådan dem hjemmelavet. Hvis nu de strikker eller hækler eller sådan noget, så kan det være, at de kunne hækle sådan en lille vatrondel til jer. Men ellers så kan man altså ønske sig dem, der er lavet i sådan noget bambusstof. Og den sådan mest bæredygtige ting, man kan eje, det er selvfølgelig et stofnet. Jeg elsker den fra, jeg tror hjemmesiden hedder Purosophy, og de har sådan et canvas bag, hvor der står "When life gives you lemons, make sure they're organic", og det synes jeg bare er mega nuttet. Et stofnet er også bare mega smart til enten at bruge som skoletaske eller hverdagstaske, eller når man skal ud at handle, ud at shoppe, alt sådan noget, så man altid ligesom har en på sig, sådan så man ikke ender med at skulle stå og købe en plastikpose. Og mit sidste forslag til gaveønsk, det er en marmorplade. De er mega populære, man kan få dem i de fleste butikker, jeg har i hvert fald set dem sådan i magasin og i Bane og sådan noget. Jeg tror også, de har dem i H&M Home. Men jeg synes bare, sådan en marmorplade er mega smart. Jeg har for eksempel en i mit køkken, hvor jeg har alle mine sådan olier og sådan noget stående på. Ida, hun har en på sit værelse hos mine forældre, hvor hun har alle sine parfumer i. Man kan også have alle sine smykker i. Man kan sit makeup stående, sine hårprodukter i. Man kan virkelig bruge sådan en marmorplade til mange ting, og det synes jeg alene gør det til et godt gaveønsk. Men jeg tror faktisk også, at det var de eneste ønsker, jeg lige havde fundet frem for den her gang. Lidt inspiration til, hvad man måske selv kan ønske sig. Men i hvert fald har jeg linket til alt ned under, og husk især at tjekke bilsmykkerne ud. Det kommer I absolut ikke til at fortryde. Men tusind tak, fordi I så med på den her video. Husk selvfølgelig at give et like, hvis I godt kunne lide den, og subscribe, hvis I gerne vil se mere. Og så må jeg ellers bare have det mega meget så godt, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej!